Det sted, det hjælper mig med i min hverdag, det er, at jeg sikrer mig, at jeg får, hvad jeg har brug for, uden at skulle tænke på, at jeg skal tage de her 5, 6, 7, 8 forskellige produkter. Så på den måde, der er det meget belejligt, og jeg tager det ofte efter træning, og på den måde gør det min hverdag nemmere, så jeg ikke skal stresse over, at hvis ikke lige jeg får de rigtige måltider på en specifik dag, så jeg stadig har det godt i maven med, at jeg ved, at jeg har fået de mineraler og vitaminer, jeg har brug for. Så det hjælper mig med.